bor omkring 18.000 grønlændere i Danmark, og det helt store flertal klarer sig rigtig godt. Men selvom man klarer sig godt, kan det godt være forbundet med problemer at flytte til et helt andet samfund, en helt anden kultur og et helt andet offentligt system. Men der er også et andet aspekt af det her, fordi en stor del af de 18.000 besidder lige præcis de kvalifikationer, som vi her i landet har brug for. Velkommen til vores første valgdebat. Uagtet om man flytter til Danmark for at studere eller for at arbejde, så er det for mange som at flytte til et helt fremmed land. Det offentlige system som social- og sundhedssystemet fungerer på mange måder helt anderledes end her i landet, og for en del der er sproget også en udfordring. Velkommen til kandidaterne til vores første debat her, og jeg skal lige hilse og sige også, at det her bliver simultantolket på KNR2, så foretrækker man at se den grønlandske simultantolkning, så kan man gøre det på KNR2. Men lad os se at komme i gang med debatten. Dan Rasmussen, Patina Larak, hvis du bliver valgt ind, hvad vil du gøre for at gøre det lettere for dem, der flytter til Danmark? Ja, for det første, for tilflyttere til Danmark, det andet opgave, der skal foretages fra min side, hvis jeg bliver valgt ind, det er jo at melde tilbage til mine grønlandske kollegaer, hvad det er, de uddannelsessøgende i Danmark, de støder på, hvilke udfordringer de kan komme på, fordi problemet, det skal tages allerede fra Grønland af, på hvad de kan komme ind. Så du ser meget din rolle som at lytte til det, der bliver sagt til dig, hvis du kommer til Danmark? Ja, jeg ser det på det som min rolle, at jeg skal opfange de situationer, de kan komme ud for, og så tage dem fremover fra Grønland. Jonas Nielsen, hvis det nu bliver dig, der kommer til at sidde på tinget her fra næste uge, hvad vil du så gøre for at gøre det lettere for dem, der flytter til Danmark? Først så skal man finde ud af, hvor stort problemet egentlig er. For langt de fleste skal man huske på, de klarer sig ganske udmærket, som du startede med at sige. Jeg tror egentlig ikke, problemet er så stort. Man skal huske, at Danmark tager sig godt af dem, der flytter til. Man skal selvfølgelig undersøge lidt om, hvor mange der egentlig har et behov, og hvad behovet består i, før man kan finde ud af, hvad man skal gøre for dem. Og det må man jo snakke med nogle folk om, der har forstand på det. Og så lige ret, jeg hedder Nielsen. Undskyld. Rasmus Andersen, Demokraterne. Set fra jeres synspunkt, hvad skal der gøres for at hjælpe folk lidt nemmere på vej ind i det danske samfund? Jamen, altså, jeg synes allerede, at man kan starte meget tidligt her i landet med at klæde vores unge godt på, så de er parat, når de kommer derned. Man mangler lidt i dag et værktøj eller en håndbog, som man kan uddele til de unge her, om hvordan tingene fungerer dernede, hvor skal man søge de forskellige ting, og generelle hjælperetninger. Derudover så vil vi også godt snakke med den danske stat om at få lavet en integrationspolitik, som i højere grad tager hensyn til, at man som grønlænder ikke bare er en dansker, man kan ikke måske på forhånd sproget 100%. Og i dag kan det være meget svært for nogen, fordi man bliver bare set som en dansker i systemet. Hvis man kommer og hedder Ali, så får man et hav af integrationstilbud. Hvis man kommer og hedder Zacchaeus, så er det en helt anden sag. Det skal der gøres noget ved. Aya Chemnitz Larsen fra IA. Hvad forestiller du dig er det vigtigste at gøre for dem, der er nyankommet i Danmark? Altså noget af det, jeg synes, der er vigtigt at huske på, det er, at befolkningstallet er faldende, og det er faktisk historisk lavt. Vi er færre end 56.000 mennesker, og vi skal mere end 20 år tilbage for at se så lavt et befolkningstal. Det synes jeg er en kæmpe stor udfordring, fordi der er flere og flere, der vælger at flytte fra Grønland, og der er rigtig mange, der vælger at tage en enkelt billet med Norsaq til Danmark, uden at have en bolig på plads, uden at have arbejde på plads eller en uddannelse på plads. Det synes jeg er en kæmpe stor udfordring. Noget af det, som IA har gjort fra Folketinget, det er at være med til at sikre en inklusionsindsats, både over for de studerende, men også i forhold til folk, som vælger at flytte til Danmark, sådan så at man via de grønlandske huse, men i hele Danmark kan være med til at sikre, at man får en hjælpende hånd i starten, sådan så man bliver hjulpet rundt i det danske system af en frivillig for eksempel. At man får mulighed for at få psykologhjælp, hvis det er det, man har behov for, og forskellige andre indsatser. Det får du lov til at uddybe lidt senere. Martha Abelsen, Siumut, set fra jeres stol, hvad er det, der er det vigtigste at få gjort, hvis man skal tage godt imod de unge og måske knap så unge, der flytter til Danmark? Ja, som udgangspunkt må man jo sige, at
at vi, i og med at vi er så få, har vi brug for alle hænder og alle hoveder i det her land til at løfte, til at komme videre. Når det er sagt, og nogle alligevel har valgt at flytte til Danmark, så er det vigtigt, at det at blive modtaget i et nyt land må sikres på det sted, hvor man kommer. Altså information om, hvordan det hele foregår i Danmark, skal være mere tilgængelig for dem, der vælger at tage afsted. Men når man først er i Danmark, er det vigtigt, at der er en integration, fordi der er ikke ret mange, som kommer hjælpende hen, andet end de frivillige, man på forhånd får henvist. Så derfor er vi nødsaget til at lave en ordning, der sikrer på lige fod som hvis du kommer som en flytning et andet sted fra en anden del af verden, at de programmer, der også er der, kan sikres, fordi det, at du har en dansk statsborgerskab, skal ikke være en hindring for, at du kan blive lige så god integreret som alle andre, der kommer udefra. Vi fortsætter lige om et øjeblik, fordi jeg har lige et klip, som vi skal se. Fordi vi har også talt med formanden for Fællesforeningen Inuit i Danmark. Det er en paraplyorganisation for alle de grønlandske foreninger i Danmark. Og Bita Mittelmann, som hun siger, hun har det her forslag til, hvad der skal gøres for at tage bedre imod grønlændere, der flytter til Danmark. Der tænker jeg på, at de steder, hvor grønlændere flytter hen, der kan man oprette en modtagergruppe, som kan gelejde de nyflyttede grønlændere til Danmark til at komme igennem alle de forskellige instanser, de er nødt til at kontakte, når de lige flytter til Danmark. Hvad skal den modtagergruppe gøre for grønlændere? De skal gerne hjælpe dem med at henvende sig til kommunerne og til de forskellige steder, hvor de skal igennem for at blive gode borgere i Danmark. Og hvorfor er det vigtigt med den integration? Det er meget vigtigt, fordi når man nu er flyttet til Danmark, så skal man jo integrere sig, ikke blive en lille gruppe for sig selv. Man er nødt til at deltage i samfundet på lige fod med etniske danskere. Hvad med de udsatte grønlændere eller andre grønlændere, der kommer til Danmark? Altså de udsatte grønlændere, der bliver gjort meget for dem. Der bliver sat nogle forskellige ting i gang. Men det vi i Fællesforeningen Inuit gerne vil arbejde for, det er den almindelige grønlænder, der flytter til Danmark, som ikke er udsat, men som måske har nogle problemer med at finde rundt i systemerne her i Danmark. Rasmus Andersen, du var jo lidt inde på det her. Er det her, der skal til simpelthen en slags integrationsindsats, svarende til den, man møder andre udlændinge, om man så må sige, med? For nogen vil det i hvert fald være en rigtig god idé. Der er rigtig mange, som kommer derned og har basisen for at klare sig selv. Men jeg mener helt bestemt, at man burde undersøge, om det her det kunne etableres. Det er en rigtig god idé. Ej, Kim Larsen, du havde markeret. Ja. Jamen, jeg tænker, at der er jo omkring 80% af de grønlændere, der bor i Danmark, som er velfungerende. Og jeg synes også, det er rigtig vigtigt, at vi får nogle rollemodeller, sådan så billedet af grønlændere også bliver vendt, fordi der er faktisk rigtig mange, som er velfungerende. Vi vender tilbage til det med fordommene lidt senere. Der er mange, der er i arbejde. I forhold til det her med modtagegrupper, så synes jeg, det er interessant, og det vil jeg rigtig gerne kigge på. Jeg synes faktisk, det er nogle af de idéer, der ligger i den inklusionsindsats, som IA har været med til at kæmpe for, som jo er på 8 millioner over 2 år. I forhold til integration versus inklusion, så tænker jeg, at vi er jo i virkeligheden ligesindede. Vi er jo ligestillede, vi er jo statsborgere, danske statsborgere, og derfor tænker jeg også, at der er lidt en forskel i forhold til det, som indvandrere for eksempel har brug for, i forhold til det, som grønlændere har brug for. Så jeg synes måske, ordet inklusion er mere passende i forhold til at sikre, at vi også får inddraget folk. Er det ikke spørgsmålet strid om ord? Er det ikke det samme, vi taler om i virkeligheden? Nej, fordi det handler jo netop om, hvordan kan man lave en tidlig og helst også meget gerne en opsøgende indsats, sådan så at man får hjulpet folk rigtig godt på vej fra starten af. Det er det handler om. Martha Abelsen, Kim Larsen var inde på den her pulje, der er blevet afsat. Ja, det kan være, at jeg lige skal forklare, det er over 2 år, hvor der er afsat 4 millioner hvert år til en inklusionsindsats, og de grønlandske huse har søgt den her pulje, og vil så prøve at lave en indsats. Det er dem, der sådan set kommer til
at bestemme, hvordan den foregår. Men du har også markeret, er det den rigtige måde at gøre det her på? Jeg tror, det er vigtigt at erkende, at jeg tror nemlig også, det er strid om ord, om det er inklusion eller om det er det andet. Men det vigtigste er, at integration er en nøgleord for, at man ligesom kommer ind. Du kommer jo ikke kun til Danmark bare for at blive forsørget. Du er kommet til Danmark, det er et valg, du har gjort, som gør, at du gerne vil være forsørge dig selv, og du gerne vil have et fyldigt liv, og derfor har du brug for ligesom at blive guidet godt ind i det danske system. Det er helt fint med de puljer, der er blevet sat af, og det skal man fortsætte med, fordi det er nødvendigt at få en tidlig hjælp for at kunne fungere ordentligt, også i det danske. Dan Rasmussen, en af forskellene på den her indsats, som jo er nogle puljer, som bliver delt ud, og så det, man gør over for flygtninge og indvandrere i Danmark, det er jo, at når det gælder flygtninge og indvandrere, der tager staten jo et ansvar og siger, det er sådan her, det skal være. Her har man en pulje og lagt det ud til kommunerne og de grønlandske huse. Er det den rigtige måde at lave sådan en indsats på? Jeg synes, det er en rigtig god idé, og den her idé, den vil vi faktisk gerne se bygge videre på, så det ikke kun er med hensyn til integration og en velkomstpakke til grønlændere, der kommer til Danmark, men at den også bliver bygget videre, så den også er rapporterende på andet led. Hvordan, hvorfor og hvorledes, hvorfor kommer I til Danmark? Hvor flytter I hen? Se på bosætningsmønstre og hvilke grundlag de har valgt at flytte til Danmark på. Og igen, det er det, jeg mener med, at så får vi også nogle værktøjer, vi kan sende tilbage til landets politikere her i Grønland, som de kan arbejde videre på at få dem hjem igen, de dygtige uddannede grønlændere. Yes, vi vender også tilbage til det med, hvordan vi får de dygtige hjem igen, så det får vi lov til at uddybe. Men Jonas Nilsson, du har også markeret det her med at lave sådan en indsats over 2 år. Er det godt nok? Skal vi ikke have en meget mere permanent indsats på det her område? Først så vil jeg lige kommentere hendes spørgsmål, og det er, at hun snakker egentlig om, at det var almindelige grønlændere. Det vil sige, at folk, der måske ikke var udsatte, og det vil sige udsatte eller ikke almindelige borgere, der vælger at flytte herfra til Danmark, de må så tage, når de kommer til Danmark, finde ud af, at de nu har nogle behov, så er det altid en idé, at de tager kontakt til et grønlandsk hus i nærheden af, hvor de nu har slået sig ned. De udsatte, så vidt jeg er orienteret i dag, så er det sådan, at når man flytter, så tager kommunen automatisk, i hvert fald de fleste kommuner i Danmark, kontakt til den kommune, hvor borgerne er flyttet fra. Så der griber man dem. Ja, vi vender lidt tilbage til de udsatte, men lige for at være sikker på, det jeg hørte dig sige, det er, at man skal ikke have en opsøgende indsats over for de 80%, der ikke er udsatte. De må selv henvende sig, siger du. Hvorfor skulle man det? Altså man skal ikke gøre problem ud af noget, der ikke er et problem, og kaste penge efter dem. Og når man nu laver en forsøgsordning, hvis det er, at man skal gribe nogen, hvis vi egentlig snakker om det, så er det fint, at man laver det som forsøgsordning, og så senere hen laver det til en permanent ordning, hvis der er behov for det. Der er ikke nogen grund til at lave en 20-årig-ordning, hvis ikke der er nogen behov for det. Jeg vil bare lige gerne bemærke, at jeg vil stadigvæk gerne have fat i de 80% for at finde ud af, om jeg har en mulighed for at få dem tilbage til Grønland igen. Så jo, jeg vil også have fat i de 80%. Martha Abelsen, de 80%, er det rigtigt, som vi hører her, at de har ikke noget problem, når de kommer til Danmark? Nej, altså, de kan begå sig, men der er jo også, altså, det er jo et helt andet land. Det er andre kulturelle baggrunde, de kommer med, og det er til et land, der har nogle andre systemer, som er helt anderledes end det, man kommer fra. Der, hvor jeg gerne vil ind, det er, at inden man tager til Danmark, er man også nødt til at gøre så meget oplysningskampagne, at alle skal ikke tro, at det er guld og grønne skove at flytte til Danmark. Når man flytter til Danmark, er der virkelig mange udfordringer, som man skal være forberedt på hjemmefra. Og der mener jeg, at vi har en opgave i samarbejde med kommunerne, i samarbejde med Inatsisartut, om at få gjort det fuldstændig klart, at det ikke bare, altså har man et problem hjemme, uden bolig, uden arbejde, så løses det ikke ved, at man tager til Danmark. Så
prøve at holde dem. Jeg synes, vi har en opgave i at prøve at holde alle muligheder for dem, der gerne vil afsted, at de tilbud er vi nødt til at opruste her. Det var meget godt, du lige kom ind på det, for det var mit kodeord til at sætte næste klip på. Fordi også når man som ung menneske kommer til Danmark, så kan man godt blive konfronteret med problemer. Vi har talt med Andrea Abelsen, hun læser jura ved Aalborg Universitet, og hun fortæller her, hvordan hun oplevede det at komme til Danmark. Men jeg vidste ikke rigtig, hvad det var, jeg gik ind til, men jeg vidste jo selvfølgelig, hvad jeg ville studere. Men eftersom jeg har været her i Danmark flere gange førhen på ferie og sådan noget, så har jeg måske tænkt, at det bliver nok ikke så svært. Men det blev det faktisk alligevel, fordi de er meget anderledes. Altså selvom man får hjælp af det grønlandske hus, som jeg er meget taknemmelig for, men så kunne det måske have været rart, hvis der for eksempel folkeskolen eller GIU eller andre steder, hvor man nu gik hen, hvis der var så lidt mere informationer omkring, hvad man kan forvente og hvad man skal, hvad man skal være klar over, inden man rejser. Fordi der var nogle ting, som jeg ikke var klar over, selvom jeg havde tænkt rigtig meget på det i flere år om at tage til Danmark, så var der stadigvæk nogle ting, som jeg ikke vidste eksisterede. Selv når man altså er velfungerende, ressourcestærk, som Andrea Abelsen her, så er det ikke sådan helt så lige til. Er det, som vi har hørt lidt her, en indsats herhjemme, der i virkeligheden handler om at forberede de unge bedre, inden de drager ud, at man allerede i folkeskolen og gymnasiet simpelthen skal prøve at formidle lidt, hvad vil det sige at flytte til Danmark? Det er jeg helt enig i. Det er en kæmpe stor opgave, vi har her. Jeg mener ikke, at vi har været gode nok i mange henseender til at få det her gjort. Man hører mange, der kommer ned og desværre ikke har gode nok dansk- eller engelskkundskaber til at kan følge med i undervisningen. Der skal vi jo med til at styrke dem herhjemme, så de ikke falder bagud til at starte med. Som jeg også nævnte til at starte med, så vil jeg gerne sørge for, at der også var en håndbog, man kunne udlevere til dem, som forklarer for de unge, hvad det er, man kan forvente dernede, hvor det er, man søger de forskellige ting, som ikke skal bruge det første halvår på at fare rundt i det danske system og finde ud af, hvordan tingene hænger sammen, så man kan starte på studiet velforberedt og komme ud over stepperne. Ikke? Jonas Nielsen, du markerede. Jeg mener det samme. Altså, man skal have dem forberedt herfra. Det er ikke en opgave, man skal lave en indsatsgruppe for i Danmark. Og selvfølgelig bliver de grebet af en studievejleder på det studie, de er optaget på, eller i det grønlandske hus, de er tilknyttet. Så ja, jamen, der er ingen tvivl om, at en del af indsatsen skal laves her. Men hvis vi ser på, hvordan vi kan mindske frafaldet, så er der jo faktisk rigtig gode resultater fra den inklusionsindsats, der er blevet lavet fra de grønlandske huse. I forhold til netop at gribe folk, både studerende, få dem fra en lidt svær start, få dem ud i uddannelse. Men det er også det handler lige så meget om at mindske den gruppe, fordi det kan godt være, at vi snakker om, at 80% er velfungerende, og 20% har det svært i dag. Men et eller andet sted, så er målet jo at mindske den her gruppe. Og så tænker jeg også, at vi skal huske på, at der er jo også en del ældre, som vælger at flytte til Danmark. Og det har jo en rigtig stor betydning for familierelationerne. Og jeg synes også, at vi bliver nødt til at se på, hvordan kan vi gøre det attraktivt? Hvordan kan vi sikre, at det bliver rart at bo her i Grønland, og mange vælger at være her og få en værdig alderdom her, fordi vi har også en række udfordringer her, som vi bliver nødt til at tage os af i forhold til at sikre, at folk ikke flytter. Vi bliver nødt til at spørge os selv, hvorfor er det folk, de flytter? Dan Rasmussen. Ja. Nu må jeg undskylde, men om det var mine små ører, eller om jeg ikke kunne høre. Jeg hørte ikke det hele. Men jeg kunne forstå, at hun havde problemer med at finde bolig, da hun kom til Danmark under sin uddannelse. Ja. Og det er selvfølgelig nogle ting, det skal simpelthen være klart derhjemmefra. Og normalt har vi jo et uddannelsessystem, hvor man får information og brev om det ene og det andet. Et brev om, hvilken uddannelse man skal i, og om man er blevet optaget. Man får sågar endda en billet. Et eller andet sted er den her så blevet tabt, og det er så en af de ting, og det er fint, hun melder tilbage, fordi så kan den uddannelsessted, eller der, hvor det startede i Grønland, så kan de være opmærksom på, at der er sket et eller andet her, det skal vi rette op på. Martha Abelsen, glemmer vi måske også at fortælle de unge lidt, at Danmark er knap så familiært, knap så tæt, som vi er vant til her fra Grønland. Det er måske lidt mere råt samfund at komme ned til, som de skal være klædt på til, og
bide fra sig måske på en anden måde, end man er. Det er i hvert fald anderledes end det at holde ferie. Vi har fra Siumuts side 2 ting, vi godt vil arbejde videre med, når vi kommer i Folketinget. Hvis. Ja, men det ene er, at det er ikke kun Andrea Eivelsen, der har problemer med at få bolig. Vi stiller kollegier til rådighed, når uddannelsessøgende fra kysten kommer til enten Ilulissat, Nuuk eller Sisimiut eller Qaqortoq for den sags skyld. Uddannelsesbyerne har kollegier. Vi har i samarbejde oprettet et grønlandsk patienthjem i Danmark. Et af målene i vores fra Siumuts side er, hvordan kan vi i samarbejde med det danske få oprettet kollegier, så man sikrer, at man ikke går igennem de der problemer det første år af uddannelsessystem eller i uddannelsesforløbet, at slå panden mod mur hele tiden. Derudover så er det vigtigt, at de uddannelsessøgende føler sig, at man følger dem med interesse fra Grønland. Fra Siumuts side arbejder vi på at få oprettet rådgivningscenter. Ja, vi ved godt, der er 4 grønlandske huse i Danmark, men i de grønlandske huse er der en masse andre arbejdsopgaver, der også skal løses. Vi har en særlig indsats på uddannelsesområdet, som gør, at med det som udgangspunkt vil vi invitere vores samarbejdspartnere i Danmark til ligesom at gøre det her. Det skal vi gøre en særlig indsats for at kunne få de flest mulige uddannelser i gang, sådan at man ikke spilder tid i Danmark. Jonas Nielsen, kollega specifikt for de grønlandske studerende, er det en god idé? Både og, altså det vil sige, fordi hvis man skal tale for det positive, så er det jo, at de holder sig samlet, og at de kan få noget hjælp, og de møder nogen i hverdagen, som har de samme problemer. Men det kan også være en ulempe, fordi vi sender dem også ud, eller man tager jo netop også ud for måske at lære det danske samfund at kende. Og det kan også blive en moderne sovepude, hvis man så bare holder sig der, og så ikke lærer nogen i området at kende. Så der er både fordele og ulemper ved de ting. Yes. Og vi skal flux videre til et andet klip, fordi vi har talt med Avalak, de studerendes forening, og de peger på, at der også er noget af det, der foregår i Danmark lige nu, som er et problem for dem. Altså man har i Danmark lavet den såkaldte fremdriftsreform. Det betyder, at man vil have de studerende hurtigere igennem systemet. Og det her, det er, hvad Avalak siger til det. Vores bekymring, det bygger sig blandt andet på det her med, at man efter reformen, så bliver man fastlåst tilmeldt til fag svarende til 60 ECTS-point om året. Og den her fastlåste tilmelding, den sker uanset om den studerende eventuelt mangler at bestå nogle fag fra tidligere år. Og består man ikke et fag i første omgang, så tilmeldes man også automatisk til omprøve i det samme semester. Det betyder kort sagt, at man så står i en rigtig dårlig situation, hvis man først er så uheldig at være kommet bagud på sit studie. Og det betyder, at man i værste fald kan miste sin SU, eller det, der er endnu værre, nemlig at man kan blive udmeldt fra sin uddannelse, fordi man har brugt alle sine 3 eksamensforsøg. Yes, og tiden er ved at løbe lidt fra, så lad os tage en meget hurtig runde på det her. Hvis du bliver valgt ind, vil du arbejde på, at den her fremdriftsreform bliver ændret, eller at man laver undtagelser for grønlændere? Ja, altså med hensyn til Avalak, så hvis vi bliver valgt ind, så vil vi fra Partinalder helt sikkert også have et tæt kontakt med dem. Og vi vil gerne høre nærmere, ikke kun på det her område, men vi vil også høre nærmere, hvad er det jeres medlemmer de står for og kommer ud for, og så vil vi gerne samarbejde tæt med dem, ja. Martha Abelsen, det kan jo være, at vi her fra Grønland kommer til at sidde på de afgørende mandater. Hvis det bliver dig, vil du så bruge det mandat til at få ændret på den her fremdriftsreform? Den her reform er man jo allerede i gang med fra nuværende folketingsmedlemmer, både i samarbejde med Inuit Ataqatigiit og Siumut, og få det ændret. Selvfølgelig skal de være længere, fordi de grønlændere har nogle, altså der må være en dispensationsmulighed. Jeg siger ikke for alle. Muligheden skal være der for dem, der har brug for det, og uden at blive smidt ud det sidste halve år eller op til et år. I hvert fald det første halve år
vil vi arbejde videre på at få forhandlet videre. Det er et forhandlingsoplæg, vi i hvert fald tager med. Jonas Nielsen, vil I også gå ind og arbejde for at få ændret den, eller er det ikke meget godt at få de unge hurtigt igennem uddannelsen? Selvfølgelig er det godt at få de unge hurtigt igennem. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Man skal også passe på, at man ikke går ind og forskelsbehandler. Fordi hvordan vil de grønlandske studerende, eller de danske studerende, der nu er studiekammerater med disse grønlandske unge, der nu får en ekstra chance, føle det? Så jeg ved ikke, der er to muligheder ind. Så må man jo lave en undtagelse i den lovgivning, der nu er, eller også så må det grønlandske landsting jo, eller landsstyre jo betale for det ekstra år, hvis man vurderer, at det her ekstra år, det er det, der skal til for, at den unge gør sin uddannelse færdig. Aya Chemnitz Larsen, hvis Lars Løkke kommer og tilbyder dig en ændring af den her fremdriftsreform, peger du så på ham som statsminister? Nej, hvis vi holder os til emnet, så vil jeg sige, at det handler jo, altså noget af det, der har været rigtig vigtigt for os, det har været at få, få evalueret den her ændring, som der har været, hvor man er gået fra en grønlandsk SU til en dansk SU. Og vi har jo samarbejdet med Siumuts folketingsmedlem i forhold til netop at sikre, at der sker en evaluering af det. Vi vil gerne være med til at se på, er der nogle helt særlige ting, men jeg synes, det er vigtigt, at man får sat nogle meget faste kriterier i forhold til, hvordan man sikrer, at der eventuelt skal være nogle dispensationsmuligheder. Hvis du sidder med det afgørende mandat, skal der så være dispensationsmuligheder, eller er det selve den her reform, du gerne vil have kigget efter i sømmene? Altså, jeg tror det umiddelbart, det vil være at tro lidt for meget på os selv, hvis vi kan få ændret en reform ned i Danmark. Men jeg vil især kigge på, om vi kunne lave en dispensationsmuligheder. Og det skal selvfølgelig gøres i samarbejde med AVLEC og de andre interessenter, der kunne være i det. Og prøve at lave et samarbejde og se, hvor stort problemet bliver. Nu må vi også lige prøve at tage den lidt med ro og se, hvor hårdt det kommer til at påvirke de studerende. Der er også et formål med den fremdriftsreform. Det er jo også for folk hurtigere færdige. Det kan vi også godt være interesseret i. Men det skal selvfølgelig altid være med den mente, at det ikke skal gå ud over de grønlandske studerende, så der kommer for stort frafald. Det er i forvejen ret stort, så vi skal være meget nænsomme omkring og passe på dem dernede. Og det blev det sidste ord i den her omgang, fordi vi skal videre til lidt andre temaer. Den fulde grønlænder, der går i hundene på Christianshavn Torv, det er fortsat desværre det billede, som mange danskere bærer rundt på. Bitter Middelmann fra Fællesforeningen Inuit mener, at blandt andet de studerende, som vi lige har talt om, er nogen, der kan få korrigeret på det her meget store vrangbillede, der eksisterer i Danmark. Det, jeg savner med hensyn til de studerende, det er, at de skal syne mere frem her i Danmark, fordi så har vi nogle gode rollemodeller, som danskerne også kan se, at grønlændere får sådan nogle højere uddannelser på universitetet for eksempel. Ja, og der har vi faktisk også fået et spørgsmål på Facebook i den her forbindelse, som vi lige kan smide bagefter med det samme. Det er Lars F. Andersen, der skriver: Grønlands kultur. Vi lever i et rigsfællesskab med manglende forståelse for hinanden, med masser af fordomme. Kan det skyldes, at vi ikke får vist nok af vores specielle grønlandske kultur? Vil man i Folketinget arbejde for at videreformidle den grønlandske kultur i den store verden? Kultur kan jo, hvis man vil, blive til et eksportområde. Hvad siger du? Det vil jeg helt sikkert. Nu har jeg selv gået i folkeskole i Danmark og har fået den manglende uddannelse omkring Grønland. Jeg tror, vi havde en temauge på 2 uger, der var meget mangelfuld. Og det vil jeg helt sikkert arbejde for at informere meget bedre omkring Grønland, især med det moderne Grønland, og forklare, at vi er faktisk et rigtig udviklet samfund, og der er rigtig mange gode ting, der fungerer heroppe, og vi er på vej i den rigtige retning, så det vil jeg helt sikkert. Aya Chemnitz Larsen, helt konkret, hvad kan man gøre? Er det pjecer, der skal sendes ud, eller er det måske noget lidt mere håndfast, der skal til for at rykke på de her fordomme? Ja. Jeg vil gerne sige, at jeg har selv været studerende i Danmark og har valgt at komme tilbage og være med til at udvikle mit samfund, mit land. Noget af det, jeg tænker, det er, at man er jo også rollemodel som folketingsmedlem. Det skal vi også huske på. Det er enormt vigtigt, at der er troværdighed og respekt omkring de folketingsmedlemmer, der kommer herfra til Christiansborg, fordi vi er også med til at repræsentere Grønland udad til. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at der kommer noget større viden i det danske samfund om grønlændere, og vi får nuanceret det billede, vi får brudt de fordomme, fordi jeg mener bestemt, at der er nogle fordomme, og der er også undersøgelser, der viser, at der er fordomme. Noget af det, man kunne gøre, det var jo nogle positive kampagner. Visit Greenland lavede noget tilbage i 2012, og det er noget af det, jeg synes, man skal kigge på. Hvordan kan man skabe et mere nuanceret billede? Hvordan kan man bruge rollemodeller? Jeg synes, AVLEC er rigtig interessant, fordi at som veluddannet, så er man en repræsentant for sit land,
og nuancere det billede, der er af Grønland. Dan Nielsen, hvis vi kigger på den danske folkeskole, så er det nok lige præcis fra meget lidt til ingenting, børnene får at vide om Grønland der. Vil det være et krav at gå ind med, at det skal simpelthen fylde mere i folkeskolen, at man også lærer om rigsfællesskabet? Ja, altså nogle gange så skal man også spørge sig selv, hvor meget ved vi egentlig om Danmark? Ikke også? Lærer vi nok om Danmark? Selvfølgelig så er det vigtigt, at man lærer om rigsfællesskabet. Ingen tvivl om det. Jeg må ikke misforstå mig. Men der er også vigtige ting. Altså jeg mener, i store træk, så de fleste danskere ved godt, hvad Grønland går ud på. Martha Abelsen, hvor mener du, man skal specifikt sætte ind for at rykke på det her skæve billede? Jeg kan sagtens følge Tabitha i hendes budskab om, at vi bør have nogle rollemodeller. Det er vigtigt, at vi i samarbejde med Avalak bruger vores studerende fra dag 1, når de først er faldet til, at de er rollemodeller. De er vores ansigt udadtil. Det er den letteste måde at få vist, at vi har et velfungerende Grønland, hvor de kommer fra, og godt vil være et velfungerende land i Danmark for en periode, hvor de er på uddannelse. Men når det så er sagt, så må man også fra dansk side erkende, at vi er 2 forskellige folk i et rigsfællesskab. Og det må vi gøre. Altså, det synes jeg må være en af folketingsmedlemmernes opgaver. Hvordan konkret vil du gøre det? Altså, jeg har tidligere sagt, at det, at vi er en del af statsfællesskabet, at vi har et statsborgerskab, bliver brugt som en sovepude for, at man ikke giver den nødvendige hjælp for den grønlænder, der kommer, fordi du er jo i det danske rigsfællesskab. Jamen, nu snakkede vi om at rykke på fordommene. Kan du komme med et konkret forslag til, hvordan du vil gøre det fra din folketingsstol? Meget i samarbejde med de studerende, hvor man udadtil, altså det er jo både skoler og uddannelsessteder og sågar institutioner som rådgivningsfirmaer, fordi vi bruger jo rigtig, rigtig mange konsulenter, som kommer op og belyser en masse analyser i vores land. Det kan være, at de kommer uden egentlig at vide, hvad det er. De ved bare, det er Grønland. Og en masse af vores studerende bagefter, som vi måske kan give erfaringer løbende og siger, hvis I tager med på den her tur, så involverer vi dem i et forløb, fordi vi skal have lavet en handlingsplan efter den rapport, konsulenterne er kommet med. Når de studerende så er med helt fra start, så har de en viden, der er opdateret til i dag, og som de også kan bruge i den store verden og vise. Det er de sidste resultater. Vi skal lære at være rigtig gode til at være vores egne professorer, altså vores egne bedst vidne omkring det, der sker i vores samfund. Dan Rasmussen, hvis du får folketingsstolen, hvad vil du så gøre for at få rokket på de her fordomme? Jamen, jeg vil kigge på de grønlandske huse. Vi har så meget i takten for, men vi kan også bruge dem til meget mere. Jeg vil blandt andet få kigget på med hensyn til det her, hun nævnte i indslaget, at de grønlandske huse kan deltage i nogle kulturaftener, nogle arrangementer i byerne, og det vil vi gerne prøve at kigge på, om vi kan støtte op på fra Folketingsstolen. Ja. Godt, og dermed slutter vi også den her runde, fordi vi har stadigvæk et par programpunkter, vi skal igennem, inden vi slutter aftenen i aften. Fordommene om de fulde grønlændere er som bekendt fordomme. Det ændrer dog ikke ved den sandhed, at der er de cirka 20%, som har problemer, nogle af dem endog meget store problemer i Danmark. Og vi har talt med Ivalu Møller Ede, der er socialrådgiver og arbejder med udsatte grønlandske familier i Danmark. Og her er, hvad hun siger om den situation. Dem jeg oplever oftest, det er ubehandlede traumer, traumer. Det kan for eksempel være, at man er vokset op i en misbrugsfamilie, og de senfølger, der kan være deraf. Det kan være senfølger af seksuelt misbrug, ubearbejdet sorger, for eksempel i forhold til dødsfald eller selvmord i familien. Har du en form for fornemmelse, hvor det går galt for dem? For det første så er der for nogens vedkommende en massiv sprogbarriere. Der er rigtig mange
eller ikke rigtig mange, men en del af dem, jeg møder, de taler ikke dansk. Nogle forstår noget, men de taler det ikke, og det er et kæmpe problem, når de møder systemet i Danmark. Og for det andet, så er der rigtig mange, der bliver overrasket over systemets krav og forventninger til struktur i en børnefamilie eller til det enkelte menneske. Ja. Og sidste gang vi talte sammen, sagde du, at problemet er meget omfattende, at der er flere og flere udsatte grønlændere i Danmark. Hvilke løsningstiltag bør der være, hvis vi skal få tallet ned angående så udsatte grønlændere? For det første, så ligger der et kæmpe ansvar hjemme i Grønland omkring oplysning af, hvordan det er at bo i Danmark. Og det er vigtigt med en tidlig indsats, når de kommer til Danmark, dem der bliver betegnet som udsatte. Og det er vigtigt med anerkendelse af det enkelte menneskes problemer, uanset etnicitet. Det er lige meget om du er dansker, grønlænder eller kineser. Dine problemer er problemer. Dan Rasmussen, hvad mener du, der skal gøres for at hjælpe den her gruppe af de udsatte, det her mindretal? Ja, som tidligere nævnt, så skal vi jo have fat i problemet hos de enkelte udsatte grønlændere, og der skal være en eller anden rapporteringsområde eller rapporteringssted, og der skal vi vide igen, hvordan de er havnet i den situation, for at vi kan agere på det. Vi skal ikke kun agere på det fra Folketinget. Vi skal også huske, og det sagde hun også i indslaget, problemet starter allerede i Grønland. Og der er det et godt værktøj, det her, at kunne melde tilbage, at fortælle, det er det her og det her, der er sket, og det her det er grund til, at vedkommende er taget til Danmark og fortsætter sine sociale problemer der. Og der skal de sociale myndigheder, eller der skal det simpelthen tages op i Grønland allerede. Martha Abelsen, du var jo også inde på, at vi skal prøve at holde flere af dem her hjem. Men hvordan overbeviser man den her gruppe? Det er jo lige præcis sårbare mennesker, som kan være svære at nå. Hvordan vil du overbevise dem om, at de skal blive her i Grønland, i stedet for at tage til Danmark? Siden sidste valgperiode, den korte sidste valgperiode, og så den her nye regering, der er startet, er der nogle indsatser for netop disse grupper, udsatte grupper, som her socialarbejderen snakker om. Jeg tror, det er vigtigt, at det bliver gjort til en hverdag, at mulighederne her er til stede. Men når de først er taget afsted, er det vigtigt, at man følger den og giver det tilbud, der skal til. Fordi det er ikke kun, når det er så traumatiske oplevelser, de har i bagagen, at det er svært at blive helt og selvforsynende en velfungerende voksen. Socialrådgiverne her konkluderer jo, at det er meget vigtigt, at de bliver grebet stort set, når de står af flyveren i Kastrup. Hvordan skal vi gribe det an og få dem fat i dem hurtigst muligt? Altså, jeg tror, det er vigtigt. Jeg kommer hele tiden tilbage på, at oplysning om, hvordan verden også hænger sammen i Danmark, at den ikke er anderledes. Men tror du, man kan nå de her grupper med sådan en oplysningskampagne? Jamen, jeg tror, det er vigtigt, at vi har socialarbejdere i vores kommuner. Selvom de har meget at lave, så er det netop de grupper. Altså, familiecentrene er godt i gang, og de indsatser, der er i gang, via de indsatser kan vi nå mange flere. Så jeg håber på, at vi kan nå flest muligt, inden de tager afsted til Danmark, hvis de vil til Danmark, og prøve på at holde dem som borgere, der kan være med til at løfte det her land. Jonas Nielsen, den væsentligste indsats, ligger den her i landet, eller ligger den i, at dem, der under alle omstændigheder tager til Danmark, at vi får grebet dem hurtigst muligt? Jeg mener helt sikkert, at den ligger her i landet. Nu kan man se her i Nuuk, det er et godt eksempel, man er ved at rykke alle de gamle bygninger ned omkring Kongevej, som er forholdsvis billige bygninger. Og disse mennesker, der har levet i de her bygninger, de skal over i noget mere moderne byggeri, hvor deres husleje måske bliver ganget med 10 i forhold til, hvad de har været vant til. Disse mennesker har jo ikke råd til at betale sådan en husleje. Vi er altså nødt til at tænke på, hvordan almindelige mennesker eller de udsatte mennesker har det i Grønland. Om de overhovedet har råd til at leve her. Det kan være disse mennesker, der egentlig bliver flygtninge i Danmark og
Vi skulle have hjulpet dem heroppe i forvejen, inden de flyttede ned. Men selvfølgelig er de først flyttet, så skal de også hjælpe i Danmark. Ingen tvivl om det. Vi har jo talt med forskellige i Danmark, også de grønlandske huse, Grønlænderenheden i Aalborg osv. Og noget af det, de fortæller os om de her udsatte, det er, jo, de kommer med problemer med hjemmefra, men det, der så ofte sker, når de kommer til Danmark, det er, hvor de her måske kunne have lidt fiskeri ved siden af, eller lidt job indimellem, så er de pludselig arbejdsløse, og groft sagt for at drikke i weekenden, så bliver det til hverdag, de drikker. Hvordan får vi knækket den nød? Jamen, jeg tror, det er rigtig vigtigt, som jeg nævnte også tidligere, at vi får forhandlet en ordentlig integrationspolitik på plads nede i Danmark, så man kan tage ordentligt imod dem dernede og hjælpe dem. Men når det er sagt, så tror jeg også, det er rigtig vigtigt, at vi tager hårdt fat her i landet. Det vi gerne vil gøre nede på Folketinget for at hjælpe med det er for eksempel at få en investeringsfond etableret, så vi kan løfte infrastrukturen og skabe en masse arbejdspladser heroppe. Ved at vi giver et løft i økonomien her i Grønland, så tror vi også på, at vi kan sørge for, at der er mindre folk, der flytter afsted til Danmark. Ved at vi ligesom bedre kan varetage den opgave herhjemme, så kræver det et løft i økonomien. Den integrationsindsats, du taler om, hvordan skulle den helt konkret se ud for den her udsatte gruppe? Jamen altså, det man kunne gøre, det var helt konkret at sørge for, at når man kommer ud i lufthavnen og er ligesom kommet til landet, så er der nogen, der skal tage fat i de her mennesker og sørge for, har de det, de har brug for, kan de klare sig selv. Lad os forestille os en situation, hvor man ikke kan tale dansk ret godt. Så skal man tilbydes noget danskundervisning på lige fod med udlændinge, kommer andre steder fra til Danmark. Det synes jeg, det er meget vigtigt, at man får et fundamentalt godt dansk kundskab, så man kan klare sig selv. I dag der er der et kæmpe problem med, selvom det egentlig lovgivningsmæssigt er forpligtet til rundt omkring kommunen til at skaffe tolkebistand, så gør man det ikke ofte, fordi man bare ser det som en dansk statsborger. Så man skal reelt behandle dem ligesom flygtningegrupper, siger du, den her udsatte dem, der har gruppe? brug for det, skal i hvert fald have de rettigheder. De skal behandles og få den hjælp, som de har brug for. Aya Chemnitz Larsen, der er jo den her strategi for udsatte grønlænder, som har kørt i nogle år i Danmark nu. Er det godt nok? Er det den vej, vi skal? Altså, i forhold til de sociale udfordringer, der har jeg også påpeget det rigtig, rigtig mange gange som børnetalsmand. Vi har kæmpe store udfordringer i forhold til vores sociale indsats. Vi gør det ikke tidligt nok. Vi laver en meget sen indsats. Og jeg er ikke helt enig i det, som Magda sagde. Jeg kan ikke få øje på de konkrete tiltag, som kan være med til at knække kurverne, sådan så at vi sørger for, at vi får mindsket den gruppe af socialt udsatte. I forhold til det, der så det er indsatsen her i landet, du vil fokusere på? Ja, jeg synes, en del af indsatsen skal gøres her, men som vi har arbejdet rigtig meget for, det er jo netop, at der bliver afsat nogle penge til en strategi for grønlændere, og der bliver afsat 13,4 millioner kroner til det her område. Men jeg synes også, det er vigtigt at understrege, at der er rigtig mange frivillige, der gør et kæmpe stort stykke arbejde. Riberok for eksempel har jeg været i kontakt med, Foreningen Grønlandske Børn i LIK. Der er rigtig mange, der netop laver den her indsats i forvejen, som er i gang med at gøre, hvad de kan i forhold til at sikre folk. Men ikke desto mindre hører vi jo, at problemet faktisk bliver større. Det er et kæmpe stort problem, men det er jo også fordi, at problemet er stort herhjemme. Der er rigtig mange, som ikke får den hjælp, de egentlig burde få, og som går med ar på sjælen i lang tid før det er, de får hjælp. Og nogen vælger så at flytte, inden det er, de får hjælp herfra. Og det er selvfølgelig bekymrende. Men det kræver så vel også, at vi må se i øjnene, vi kommer ikke til at holde dem alle sammen hjem, vi kommer heller ikke til at løse alle problemer herhjemme. Vi er nødt til at have den der integrationsindsats meget hurtigt, når de kommer til landet. Vi er nødt til at lave en tidlig opsøgende inklusionsindsats. Det er helt sikkert. Der var lige kritik af dig. Nå, der var kritik. Jamen, altså, jeg mener, at vi er gået i gang med en indsats her i landet, som vi bør arbejde videre med og lade udvikle, og så tage fat der, hvor inden de bliver så frustreret, at de er nødsaget til at tage afsted herfra. Jeg tror, det er meget vigtigt, at vi gør vores indsats, og vi støtter også op omkring det, der bliver iværksat. Altså, familiecentrene er godt i gang. Det er bare et eksempel på, hvordan man kan tage fat i de udsatte familier. Men som folketingsmedlem vil du også kaste din energi efter en integrationsindsats i Danmark? Helt sikkert. Altså, jeg har jo hele tiden sagt, når først folk har valgt at tage til Danmark, så er det et valg, de gør. Og når de kommer til Danmark, så bør integrationen være meget, meget bedre, end det er i dag. Når vi får danskere fra her til landet, så byder vi dem velkommen, og vi har afsat en masse midler til, sågar kan de læse og få undervisning i grønlandsk sprog, kultur og hvad ved jeg. Og på samme vilkår må vi også forvente, at man gør det fra dansk side. Og vi vil gerne hjælpe til med at finde den rette måde at få det gjort.
Dan Rasmus, integrationsindsats i Danmark, vil det også være en mærkesag for dig? Jo, altså, jeg vil sige, at jeg er ikke helt uenig i, at der skal ting og sager med at kunne tilbyde undervisning i dansk for eksempel. Hvis jeg kommer til at sidde i Folketinget, så er det selvfølgelig en indsats, jeg vil også kigge på, og jeg er meget enig i nogle af de ting, som IA siger, og nogle af de ting, som Siumut siger. Men hvis jeg kommer ind, så vil jeg også banke de grønlandske politikere i hovedet, dem der styrer landet herhjemme, fordi problemet starter allerede hjemmefra, og det største problem, det er altså også, at vi mangler boliger til vores befolkning her i Grønland. Og ja, der starter den allerede, så bank dem i hovedet også fra Folketinget. Jonas Nielsen, vil du også bruge din folketingsstol til at banke de hjemlige politikere eller bide dem i haserne? Jeg mener ikke, man kan bruge sin position i Folketinget til at banke dem i hovedet heroppe. Det er et lidt mærkeligt udtryk, men altså, der må man selv være sin opgave voksen, når man sidder i Landstinget og begynder at tænke på de svage samfundet. I mine øjne så tænker man alt for meget på at klippe røde snor over på fine bygninger. Vi burde tænke lidt på de svage og bruge nogle penge på dem først og fremmest. Så kan vi klippe snore til fine bygninger senere, når alle i samfundet har det bedre. Du havde noget. Jamen altså, der bliver snakket. Jonas siger, at man ikke måske kunne gøre noget nede for Folketinget for at slå politikerne i hovedet. Det er så vidt enig i. Det er egentlig ikke det, det drejer sig om at gøre dernede fra. Vi tror på, at vi kan lave nogle tiltag dernede fra, som kan være med til at styrke den grønlandske økonomi. Blandt andet som den her investeringsfond, som jeg snakker om. Men også når Danmark tager afsted på erhvervsfremstød rundt omkring i verden, så synes jeg, det er meget vigtigt, at vi får skabt en kontakt mellem de grønlandske virksomheder, så de kan komme med ud på nogle af de her ture her. Men tror du, det er et tilbud for den her gruppe, som vi hørte, har massive problemer med hjemmefra? Jamen, man skal jo forstå, at de her mennesker, de kommer et eller andet sted fra. Og ved at vi får løftet den grønlandske økonomi og får råd til at bygge de bygninger, som Jonas snakker om, og får lavet nogle indsatser herhjemme, altså velfærden er ikke gratis. Den skal skaffes et eller andet sted fra, og det er i hvert fald noget, vi vil arbejde i demokraterne for nede i Folketinget. Du har markeret. Ja. Jeg synes, det her eksempel, det understreger netop en samlet indsats, og noget af det, som jeg arbejdede for som medlem af Inatsisartut, det er jo netop at sikre en tæt koordination, og der har været flere forskellige sager, hvor vi for eksempel har stillet spørgsmål her til Naalakkersuisut, og så er der stillet spørgsmål til regeringen i Danmark. Og det er jo et godt eksempel på, hvordan man kan samarbejde i forhold til at lægge et pres, både i Grønland og i Danmark. Og man bliver nødt til at se det som en samlet indsats. I forhold til det, som du er inde på, så er jeg meget enig. Vi bliver nødt til at tænke i vækst. Vi bliver nødt til at tænke i, hvordan kan vi få investeringer udefra? Hvordan kan vi øge eksporten? Fordi der skal være råd til velfærd. Vi står i dødens skab, og som det er i dag, så har vi ikke råd til de mange ældre, som der kommer, og give dem en ordentlig alderdom, hvilket så gør, at nogle af dem vælger at flytte. Og vi har en lille arbejdsstyrke. 30% af dem, der er mellem 30 og 40 år, de bor uden for Grønland. Det synes jeg er enormt tankevækkende. Det er godt, du nævner samarbejdet mellem Danmark og Grønland, fordi også på det praktiske plan, der er det nemlig ikke altid, det fungerer helt efter hensigten. For eksempel er det ikke altid sådan, at sagsmappen flytter med fra Grønland til Danmark, når en af de her udsatte flytter til Danmark. Og det har Eva Møller Ed også en holdning til, hvad det betyder. Jeg skrev min bachelor, som omhandler fordomme mod grønlændere i Danmark. Der stødte jeg på det rigtig mange gange, at sagsbehandlere har behov for at vide noget mere, fordi det er rigtig svært at komme ind på de grønlændere, der er her i Danmark. Specielt i det område, jeg arbejder i med børnefamilier. Martha Abelsen, er vi ikke nødt til at sørge for, at det her fungerer på den samme måde, som hvis man flytter mellem to kommuner, enten her i Grønland eller i Danmark? Jo, det er jo det, vi arbejder på, skal rettes op. I dag er det, det er først nu selvstyret og kommunerne er i gang med at lave en strategi for, hvordan sagsbehandlingssystemer kan gå fra den ene til den anden, uden at der er hindringer. Og det skal vi selvfølgelig være opmærksom på, især når folk flytter til Danmark. Men jeg vil godt lige vende tilbage til, at de familier flytter jo måske, fordi de ikke har en bolig. Vi ved, at i 70'erne, 60'erne, 70'erne blev der bygget en masse blokke, som nogen sagde lige før, til billige penge. Og de der huse og bygningerne er forældet nu, og selvom det er et område, fordi problemerne er så komplekse.
Det er jo ikke kun arbejdsløsheden, der gør det. Det er hele det fundamentale hos en familie, der er i stykker, når de vælger at tage afsted. Så må man så bruge den... Altså, men nu er du meget hurtigt videre til noget andet. Vi havde lige fat i de her sagsmapper, og vi var enige om, at den her meget hurtige indsats er nødvendigt. Vi gør det jo altså svært for de danske sagsbehandlere, hvis de ikke aner noget om den person, der pludselig står for en døren hos dem. Jamen det, jeg siger, det er, at vi er jo i gang med at lave sådan, at sagsmapper kan følge de enkelte familier, også her i landet. Det er en forudsætning for at kunne give de bedst mulige hjælp, fordi når familier tror, at de tager afsted til Danmark, for at verden skal blive lettere, så er det jo ikke sådan, verden hænger sammen. Sagsmappen skulle jo meget gerne følge med, så man kan starte der, hvor man slap i landet. Det er jo ganske enkelt. Selvfølgelig skal sagsmappen følge med. Og ja, og hvis der er ting, der skal arbejdes på. Nu har jeg ikke gået ind og kigget på, hvordan sagen ligger med. Men helt klart, jeg vil selvfølgelig også kigge på, at hvad kan jeg gøre nemmere for, at den sagsmappe følger automatisk med, når man udfylder en flytteanmeldelse. Hvem har ansvaret for, at den her sagsmappe kommer det rigtige sted hen? Først så vil jeg sige, at der er jo ingen, der siger, at der var en sagsmappe på en person, der boede i Grønland. Det kan jo være en fuldstændig velfungerende person, der er flyttet til Danmark, og som Martha også selv er inde på, måske render ind i nogle udfordringer, og dermed bliver til en sagsmappe. Man kan jo ikke sige, at der er en sagsmappe på enhver person i Grønland. Nej, men det vi hører, det er, at der er rigtig, rigtig mange af dem, der har de store problemer, der flytter fra Grønland med problemer i bagagen, og som er kendt i systemet. Og i det tilfælde, så skal der selvfølgelig flyttes en sagsmappe med, ingen tvivl om det. Jeg har en lille ting at kommentere på med hensyn til de her boliger, som nu blev kylet ind i kampen her, som man overtog i 1986 fra den danske stat. Dengang der brugte den danske stat, så vidt jeg husker, 300 millioner kroner på at renovere boligerne hvert år. Det fik Grønlands Selvstyre eller Landskassen i tilskud, så ens bloktilskud blev forhøjet. De her penge, det går op, det er 8,7 milliarder i dag, uden at tage højde for reguleringer. De penge er ikke brugt på at vedligeholde boliger. De er brugt på noget andet, og det skal man huske på. At det kan godt være, at man overtog nogle boliger, men det er af egen vilje, de ser ud, som de ser ud i dag. Godt, men så tror jeg også, vi lukker boligpolitikken her. Du havde markeret. Ja. Jamen, hvis vi ikke får sendt de her sagsmapper, som der faktisk står i loven, vi skal, så hindrer det jo ligesom den tidlige indsats. Det er jo klart. Så det er en af de vigtige ting, som vi bliver nødt til at få styr på. Vi skal lave en meget mere samlet indsats i forhold til at sikre, at den sociale indsats, der bliver lavet både i Grønland, men også når grønlændere flytter til Danmark, den bliver meget mere helhedsorienteret og tidlig. Hvem har ansvaret for, at den her helhedsorienterede indsats den kommer? Jamen, kommunerne har jo et ansvar i dag, og som jeg siger, så står det jo i virkeligheden i lovgivningen allerede i dag, at det skal ske. Så vi har men altså en udfordring. Hvem har så ansvaret for, at det kommer til at ske rent faktisk? Det er jo en af de ting, man kan påpege som folketingsmedlemmer, men det er jo et ansvar, som kommunerne har i dag. Jamen altså, det er jo svært at være uenig i, at sagsmapperne de skal følge med, så selvfølgelig skal de det. Hvor ansvaret ligger, jamen vi skal jo samarbejde om tingene, og det må vi jo prøve at kigge på, hvordan det kan køre bedre i fremtiden. Godt, og så tror jeg også, vi lukker den her runde om de udsatte grønlændere. Fordi nu skal vi til at kigge på en lidt anden problemstilling. Rigtig mange af de veluddannede bliver nemlig i Danmark efter en uddannelse, og det har vi en grafik, der viser lidt. Når vi ser på den her figur, så kan vise den grønne linje, hvor mange grønlændere, der vender hjem fra Danmark. Og der kan man altså, ja, og den sorte viser jo færinger, og den blå islændinge. Men når man kigger på den grønne, så kan vi se, at en hel del grønlændere vender tilbage efter ganske kort tid, men så efter 3-4 år, så går det i stå, og så bliver de fleste faktisk i Danmark, og som det ser ud, er det over halvdelen, der bliver i Danmark resten af deres liv. Og når vi så sammenligner med den sorte og den blå kurve, så kan vi se, at det ser helt anderledes ud på Færøerne, og islændingen, de får faktisk næsten alle hjem. Og det vil jo sige, når vi siger, at det er de her 3-4 år, så er det jo faktisk lige præcis dem med de lange uddannelser, som vi i meget, meget høj grad taber her i Grønland. Dem vi har meget hårdt brug for. Hvad vil I gøre for at gøre det mere attraktivt for dem at vende hjem igen? Jamen igen, der tror jeg, at vi hurtigt kommer over i, at det er nogle ting, der skal ske her i landet. Der er brug for en lang række reformer, som skal indføres. Men det er utrolig vigtigt også, at vi
vi får skabt en eller anden form for kultur herhjemme også, hvor man føler sig velkommen. Jeg har hørt rigtig mange historier fra folk, der er kommet tilbage, hvor de har følt sig dårligt behandlet. Og det tror jeg, det er meget vigtigt, at vi anerkender, at der er nogle mennesker, der er taget afsted og har brugt nogle år langt væk hjemmefra, og så også er glade for, at de kommer tilbage. Det tror jeg, det er meget vigtigt for at få dem tilbage. Derudover så er det rigtig vigtigt. Jeg tror, de vigtigste punkter, det er at sørge for, at der er en ordentlig bolig til dem. Sørge for, at der er daginstitutioner til dem, til deres børn, og sørge for, at der er et ordentligt arbejde til dem. Mange steder så kommer de også ud i et arbejde, og når de så kommer på det arbejdsplads, så føler de ikke altid, at den uddannelse, de har taget, den bliver anerkendt heller, fordi der kommer en masse mennesker med mange forskellige slags uddannelser, og det er ikke altid, man er god nok til her i Grønland til at undersøge, hvad kan de her uddannelser egentlig bruges til. Og sidst og ikke mindst, så tror jeg, det er rigtig vigtigt, at man får lavet et samarbejde mellem Avalek og erhvervslivet her i Grønland, så der hele tiden er en tæt kontakt, så man sørger for, at de her mennesker, de faktisk føler, at de har en base at komme hjem til. Der er nogle rigtig dygtige mennesker, der lige nok i den her tid tager herop og tager på sommerjobs. Det synes jeg, det er en rigtig god idé, og det synes jeg, vi skal prøve at arbejde for, at der er flere, der får muligheden for. Det er en rigtig god måde at få en base her i Grønland, så man har noget at vende tilbage til. Jonas Nielsen, hvad vil du gøre for at gøre det mere attraktivt for de veluddannede grønlændere at vende hjem igen? Altså fra Folketingets stol, der kan du ikke gøre så meget. Man kan selvfølgelig få måske lavet en database, hvor du får registreret disse mennesker, hvilke uddannelser de har, og hvad og så videre. Men ellers så er det her i landet, man er nødt til at gøre vilkårene bedre for dem, så de har lyst til at vende hjem. Man skal også huske, hvordan tonen er heroppe, hvis du eventuelt har fået en dansk ægtefælle, eventuelt fået børn og så videre. Man er i den alder, hvor man er i fare for det jo. Så skal man også have denne her ægtefælle med, så der skal skabes job til begge parter. Ikke? Dan Rasmussen, du havde også markeret. Ja. Jeg vil gerne sige, at igen, selvfølgelig skal vi slå de grønlandske politikere og gokke dem i hovedet, men jeg kan da også sige det på en anden måde. Selvfølgelig skal vi rapportere tilbage til de grønlandske politikere. Hvad er det, vi kommer ud for her i Danmark? Hvorfor bliver vi her? Og så er der jo en hel del selvfølgelig med de her tilbagemeldinger. Vi kan jo allerede se, og vi er vist ret enige, mange af os, vi kan jo godt se, at vi mangler simpelthen boligerne til dem. Martha Abelsen, du var også klar med nogle gode idéer til, hvordan vi får dem hjem igen. Jamen, jeg er sikker på, at hvis vi giver dem interesse, viser dem interesse, når de starter med studierne, at vi følger dem som land, at vi har brug for dem, og vi har brug for jeres ekspertise, mens I er afsted, mens I er under uddannelse, men ikke mindst, at de har en kontakt til via det rådgivningscenter, vi snakker om, at vi godt vil have oprettet. Der skal der være link til de arbejdspladser, som hele tiden. Det er ikke nok med, at man en gang om året laver en jobmesse i Danmark, hvor man tager rundt og viser, så er det nu, så er det nu, så er det nu. Men det må være en løbende proces. Ikke mindst islændingerne, som vi så det i grafen, de får næsten alle hjem. De gør det. Deres erfaringen er, at de sender dem breve og følger dem og skriver, vi ved, I snart er færdige, og vi har stærkt brug for jer, og der er de områder, som jeres uddannelse kan bruges indenfor. Altså det er de anderledes måde at vise de studerende og de færdiguddannede grønlændere, at vi har interesse i at få dem hjem igen. Og så er der noget andet, som bliver bragt op her. De skal føle sig velkommen. Dem, der skal bo sammen med dem, altså, det er jo ikke kun i Nuuk, de skal bo. De skal bo alle andre steder på kysten også. Så det er borgerne, der ligesom, altså vi kan jo lave en konkurrence om, hvilken by kan lave de bedste velkomstmuligheder for de unge, der kommer fra Danmark efter endt uddannelse. Altså, så nemt bør det være. Altså, det skal være folket til. Vi er så gode til at lave alle modeller selv, og så sige, det er sådan, vi synes, I skal gøre. Men det kan godt være, at vi skal tage det nedefra og sige, hvordan vil I have, at I bor sammen med en uddannet fra Danmark, som kommer og skal bo sammen med jer. Og i øvrigt, så er han eller hun gift med en tandlæge, der også skal være her, inden for museum, inden for det ene og det andet. Altså, hvor det ligesom er byen selv, der er med til at invitere dem hjem. Ej, Klemens Larsen, er vi tilbøjelige til at glemme de her studerende lidt, mens de er i Danmark? Nej, jeg tror ikke, vi glemmer dem. Jeg tror i virkeligheden, vi rigtig gerne vil have, at de skal komme hjem. Jeg tror faktisk også, rigtig mange af dem synes, det vil være rigtig attraktivt at komme hjem. Jeg har talt med
det grønlandske hus i København, som faktisk siger, at der er rigtig mange, der gerne vil komme hjem. Men hvis man kommer fra et mindre sted for eksempel, så er der måske kun én psykologstilling, og mange gange så skal man måske gå og vente på, at den bliver ledig. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at man fik lavet et tæt samarbejde med erhvervslivet og de studerende. Der findes jo videnskabsbutikker på de forskellige universiteter. Det synes jeg øvrigt også kunne være rigtig interessant på vores eget universitet, som kunne være med til at skabe en tættere forbindelse imellem erhvervslivet og de studerende. Så synes jeg også, det er meget vigtigt, at vi får lavet et erfaringsnetværk. Fordi at når man kommer hjem, så har man også behov for at tale med nogle ligesindede. Jeg talte med nogle studerende, som har valgt at komme tilbage, og de siger, at det er svært at komme tilbage. Det er nærmest et dobbelt kulturschok, når det er, man kommer hjem igen, når man har boet i Danmark i så mange år. Så synes jeg, en meget konkret ting, som vi skal være opmærksom på, det er dimittentdagpenge. På Færøerne, der har de jo for eksempel fået igennem, at den grænsehindring, der er i forhold til at sikre, at dem, der er færdiguddannede, de ønsker at komme hjem, at de har mulighed for at have dagpenge i 3 måneder, efter de er blevet færdige med deres uddannelse. Der er nogle studerende, der siger, at det er svært at få et job, fordi at man skal ligesom have det hele på plads, inden det er, man kommer hertil. Det kunne jo godt være med til at sikre, at man kom hertil, og det vil være lettere at være opsøgende i forhold til de forskellige virksomheder. Man kunne komme til jobsamtaler og nogle forskellige ting. Så det er jo et helt konkret eksempel, som man kunne arbejde videre med. Yes, fordi vi skal høre lidt mere om virksomhederne, fordi vi har talt med Avalak også om den her problemstilling, hvordan vi kan lukke studerende hjem igen, og de foreslår lige præcis et tættere samarbejde med virksomhederne. Noget, som vi også tænkte på kunne være en god idé, det er at skabe en kontakt til erhvervslivet allerede mens man er studerende. Fordi så kan man se helt tydeligt, hvad det er for nogle gode jobmuligheder, som der ligger og venter hjemme i Grønland. Det er jo også en ekstra motivation til at blive færdig og så tage hjem igen, hvis man helt konkret har haft en kontakt med nogle virksomheder hjemme i Grønland, og man kan se, der er brug for dig herhjemme, og der er også spændende job til dig. Er det ikke noget, som jeg som studerende selv kan gøre? Jo, selvfølgelig er det noget, vi selv kan gøre, og det er også noget, som vi allerede gør, og det er noget, som vi arbejder meget med i Avalak, det her med at skabe kontakt til virksomheder. Så selvfølgelig er det noget, som vi selv kan gøre, men det er jo noget der vedrører hele samfundet, så selvfølgelig så er det jo noget, som vi alle sammen skal have fokus på, kan man sige. Det er jo forholdsvis nemt at blive enige om, at det her det er en rigtig god idé, men helt konkret, hvordan skal det gribes an? Jamen altså, en god start, det vil måske være at få skabt en eller anden fælles forum eller fælles platform, hvor man kan henvende sig som enten interesseret studerende eller interesseret virksomhed, så man kan mødes et fælles sted, og så det er lidt overskueligt for de forskellige parter, hvor der egentlig er nogle sommerjobs, eller hvem der kunne være interesseret, og hvad for nogle type mennesker, der også i øvrigt er nede og studerer, og hvad for nogle uddannelser de er på. Ejken Niels Larsen, konkrete forslag til, hvordan vi kan gøre det her samarbejde mellem de studerende og erhvervslivet tættere? Altså, IA har jo sammen med Avalak lavet en erhvervskonference for netop at sætte fokus på det her. Og noget af det, jeg synes helt konkret i forhold til de her videnskabsbutikker, det var, at for eksempel Air Greenland kunne jo godt stille projekter til rådighed for de studerende. Det behøver ikke kun at være specialer, det kan også godt være helt almindelige semesteropgaver, som man skal lave. Så det kunne være en helt konkret ting. Derudover så synes jeg, det er vigtigt i forhold til uddannelsesmessen, også at udvikle den i forhold til at sikre, at der er totalrådgivning. Fordi noget af det, som jeg ved, de studerende eller dem, der ønsker at vende hjem igen, har af konkrete udfordringer, det er omkring skatteforhold, boligforhold, pasningsforhold, at der er et sted, man ligesom kan henvende sig for at få noget oplysning. Det kunne godt være, at de grønlandske huse kunne være behjælpelige i forhold til det, men på en eller anden måde forsøge at tænke det ind både i uddannelsesmessen, tænke det ind i de grønlandske huses arbejde, fordi det er noget af det, de selv efterlyser, dem der vender tilbage. I de større byer, der kommer de studerende også til kort med hensyn til bolig. Vi skal nok få dem hjem, der får tilbudt bolig i forbindelse med deres job, men er du ikke i den situation, du har en uddannelse, der er høj nok til det, hvor skal de så bo henne, de her mennesker? Så skulle man lave en pulje af boliger simpelthen? Det synes jeg var en rigtig god idé, at man, når man havde endt sin uddannelse, så kunne der stå en bolig til rådighed til dem. Eksempelvis, vi vil også gerne have, at de får noget erhvervserfaring i Danmark. Det kan være 24 måneder, op til 24 måneder efter endt uddannelse, så kunne der stå en bolig parat. Selvfølgelig ikke kun i Nuuk, men i de byer, hvor der skulle være behov for det, eller de har lyst til at flytte hen. Det var en mulighed. Et af de problemer, vi også hører om, det er, at når man skal søge institutionsplads, så kan man også først gøre det, når man er kommet til Grønland. Er det nu en rigtig god måde at trække de her unge, veluddannede mennesker hjem igen?
Jeg synes, det er vigtigt, at det her område er kommunernes område, og jeg ved, at kommunerne har forskellige praksis. Men jeg synes, det er vigtigt, at for at få de unge hjem fra uddannelse, er det vigtigt, at vi har en fælles strategi for, hvad vi gør, så der ikke er forskel fra kommune til kommune. Selvfølgelig skal de, altså ligesom du kan være skrevet op til en bolig, og vedligeholde den, så bør man også, når man har fået barn, når man har stiftet familie i Danmark, har mulighed for at blive skrevet op, så man ikke behøver at kunne gøre det et halvt år før, når man skal tilbage. Fordi vi ved jo, at det tager længere tid. I nogle af kommunerne er der en pulje, hvor de bare kan komme ind, fordi der er plads. Men der er andre steder, hvor man er nødt til at vente. Men jeg synes, det skal gøres ensartet, og det er en af de ting, som man i samarbejde med Avalak kan få udredt meget mere, fordi det er jo meget konkret. Avalak har allerede på nuværende tidspunkt en masse erfaring for, hvordan man gør i Sisimiut, hvad man gør i Ilulissat, og hvad man gør i Qaqortoq, og hvad man gør i Kommune Rafik, som og så. Så der er en masse ting, som vi allerede ved, som man bare skal bruge og få lagt en rigtig strategi for. Jeg er helt enig. Det med boliger er vi nødt til at tage meget alvorligt, fordi når der ikke følger en bolig med til jobbet, så kan det være en hindring for, at de kan komme hjem. Dan Rasmussen, for partiet Naleraq må det jo virkelig være en mærkesag at trække de her hjem, fordi hvis vi kigger på størrelsesordnerne, så dem, der forsvinder ud af landet, det svarer stort set i mængder til den tilkaldte arbejdskraft, vi henter hertil. Så vi kunne jo sænke mængden af tilkaldt arbejdskraft ganske voldsomt, hvis vi blev lidt bedre til at trække de her unge hjem. Hvad skal vi gøre? Jamen, det er jo rigtigt. Det er jo 18.000, eller ikke 18.000, men det er jo alligevel rigtig mange mennesker, der vælger at blive i Danmark. Og som der blev talt om tidligere på tallene, så bliver vi mindre og mindre her i Grønland, helt ned på 56.000. Og ja, vi skal kigge på nogle tiltag, der gør, at det er attraktivt at tage tilbage til Grønland igen, fordi det er jo i Grønlands interesse. Størstedelen, de får jo betalt deres uddannelse, og der skal vi have gang i nogle forums, eller vi skal have gang i nogle netværk. Og et af netværkene, det kunne også være erhvervslivet i Grønland, og det kunne være Grønlands Arbejdsgiverforening. Med hensyn til børnehavepladser og vuggestuepladser, der synes jeg, det er der er det vigtigt, at vi skal også beholde dem, vi har i forvejen i Grønland. Så det handler om, det er at få bygget mere plads, og ikke smide de her frem i køen. Selvfølgelig vil vi gerne have dem hjem igen, men det skal også være på lige fod med den grønlandske, der er her i forvejen. Godt. Inden vi lige går videre, har vi lige et klip mere. Det er igen Andrea Abelsen, som vi mødte tidligere i udsendelsen her. Hun har nu i 2 år læst jura, og hun er en af dem, der faktisk gerne vil tilbage til Grønland. Grønland er jo mit hjemland. Og da jeg skulle starte på uddannelse, så har jeg allerede besluttet mig for at tage hjem til Grønland, fordi at det er der, hvor jeg føler mig hjemme, og det er der, hvor mit hjerte er. Og det er der, jeg gerne vil give noget tilbage, fordi lige nu, som det ser ud, så får vi jo meget støtte fra Grønland i form af økonomi, for eksempel ved fredrejser og sådan noget. Men også bare det der med, at jeg ved, at Grønland har brug for mig. Grønland har brug for folk med god uddannelse bag sig. Og jeg ved godt, at jeg kan være med til at støtte det, og derfor vil jeg gerne hjem til Grønland. Jonas Nielsen, hun er nu efter 2 år stadigvæk besluttet på at komme hjem til Grønland, og det kan vi jo glæde os over. Men som vi også kunne se på grafen, der er nok en hel del, der ændrer den der beslutning. Hvad kan vi yderligere gøre for at fastholde sådan nogen som Andrea på den beslutning på at vende tilbage til Grønland? Den er svær jo. Altså man kan tale positivt om Danmark, få et bedre samarbejde mellem Danmark og Grønland, så ikke man har sådan en stemning, som har været de sidste par år i Grønland med hensyn til at tale dansk, for eksempel. Ellers så kan jeg ikke sådan lige komme på noget på stående fod.
Jeg tror, det er vigtigt, at Uddannelsesdepartementet kommer ind her og også får lavet en link eller via det rådgivningscenter og får prøve. Altså 2 år er lang tid, og 2 år er lige præcis der, hvor man siger, skal tilbage, eller nogen falder fra på. Så vi har brug for deres ekspertise, studenterjob eller nogle enkelte opgaver, som er relevant for hendes uddannelse, kunne være et af vejene til, at vi kan holde deres interesse inden for landet og sige, din ekspertise har vi brug for, og vi har brug for den, også når du er færdig om 3-4 år. Du havde også markeret. Ja. Jamen, i forhold til det her med, som Andrea hun var inde på, at det er der, hvor vores hjerte er. Jeg tror, der er rigtig mange af os, som har været studerende, som har valgt at komme tilbage, som har det på den måde, at det er her, vi føler, vi hører hjemme. Og jeg tænker også i forhold til det, som Jonas var inde på omkring det her med dansktalende for eksempel. Jeg har jo også selv oplevet en del, ikke så rare, kommentarer til mig som dansktalende. Men jeg synes, det er rigtig vigtigt, hvis vi gerne vil have de veluddannede hjem, at vi også har respekt for det at være grønlænder. Det er mange forskellige ting, og der er ikke én rigtig måde at være grønlænder på. I forhold til daginstitutionen, så synes jeg, det er rigtig vigtigt, at vi ikke får forskelsbehandlet vores studerende her. Og jeg synes også, det er vigtigt at huske på, at vi har rigtig mange studerende i vores eget land, og vi skal passe på, at vi ikke laver nogle forskelsbehandlinger i forhold til de studerende, som er her i vores land. Så synes jeg, det kunne være rigtig interessant at kigge på det projekt, som hedder Vi vælger Færøerne, og lave et lignende projekt, der hedder Vi vælger Grønland. Vi vil gerne Grønland. Det tror jeg, der er rigtig mange unge, der gerne vil. Vi vil gerne være med til at bygge det grønlandske samfund op. Og noget af det, der kunne være rigtig interessant, det var at indgå en dialog med Grønlands Erhverv, hvor naalakkersuisut også var med i forhold til at lave en række tiltag og få de unge, de studerende, dem der ønsker at komme hjem til selv at være med til at fortælle deres personlige historier for hvorfor netop de vælger Grønland. Yes, og vi skal hurtigt videre, så det bliver dig. Ja, jeg har lige en sidste kommentar til det her også, at det lyder interessant. Vi har jo i de forskellige byer, der har vi også nogle tiltag, hvor de gør, at det skal være interessant at forblive i den by, eller kalde dem tilbage igen. Vi har eksempler med Bagmute, som de hedder. De kalder projektet for Bagmute SSR, som de har kørt i nogle år. Og noget lignende kunne vi også lave jo. Nu har jeg så heller lyst til at kalde det for eksempel Galasli Nunat SSR, en kalde det på dansk navn. Men det var sidste lille kommentar. Godt. Og du får lov til at få den afsluttende bemærkning i dag. Jeg synes faktisk, det er lidt ærgerligt, at man ikke vil gå ud og tage den investering, der er i at prioritere de her danske studerende i at få dem tilbage. Man snakker om, at man gerne vil udvide kapaciteten. Jo, men for hvad for nogle penge, ikke? Hvis vi skal udvide den kapacitet, så kræver det, at vi får skabt noget vækst. Og ved at få de her studerende hjem, så kan vi skabe den vækst. Og jeg synes faktisk, at det vil være på sin plads at prøve at prioritere, at de kan komme hjem. Så du vil godt forskelsbehandle for at få dem her hjem? For som en investering, for at vi kan sørge for, at der så kan ske noget vækst i samfundet. Vi har virkelig brug for den arbejdskraft. I får lov, men det skal være rigtig hurtigt. Ja. Jeg synes, det er rigtig vigtigt. Jeg har jo både læst i Grønland og i Danmark, og jeg synes, det er rigtig forkert, hvis vi ikke ser på en samlet indsats i forhold til at skabe nogle gode rammer for, at de studerende ønsker at blive her. Om de har læst i Grønland, eller om de har læst i Danmark, det synes jeg i princippet er lidt underordnet. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi har brug for de unge til at være med til at bygge vores samfund op, og jeg synes, det er det, der må være det vigtigste budskab. Godt. Og Dan Rasmussen, du får det aller sidste ord. Ja. Jeg vil lige nævne, at det her med at få dem hjem igen til enhver pris, når der ikke er noget vækst. Vi skal også huske, når vi får en veluddannet grønlænder hjem, så er det en tilkaldt mindre. Godt. Og det blev det aller sidste ord for i dag. I skal have tusind tak, fordi I var med her i dag. Og dermed runder vi af for vores første valgdebat her på KNR. Men vi er allerede tilbage igen på lørdag, hvor der er vælgermøde fra Gatwag. Og hvis du har spørgsmål til kandidaterne i forbindelse med det her vælgermøde, og det er åbent, hvad du vil stille af spørgsmål, så kan du gå ind på vores Facebook-side, Valg i KNR, og skriv dit spørgsmål der, så skal vi sørge for, at det kommer videre til kandidaterne. Og ellers er der bare for mig tilbage at sige tak, fordi I kiggede med, og fortsat god valgkamp.